så og velkommen til en episode, eller den første episode fra min singleplayer, første episode på kanalen. Og det var pis godt lavet af mig, fordi at, jeg troede, jeg optagede en video. Det gjorde jeg så ikke, hvor jeg lige ser rundt, men det kan jeg ikke lige gøre lige nu. Så nu er jeg nødt til at vise jer rundt en gang til, så det bliver sjovt. Så, jeg lægger lidt. Så, ja. Det her, det er, hvor jeg har mit chestes henne. Og det her hus her, det ser fandme ikke så flot ud, som det der hus, der er derovre. Og så, så har jeg bare bygget det der hus, fordi det er lidt større end det der. Og ja, det skal jeg bare lige gøre. Her er den der min wheat farm, og der er en etage her nu. Og jeg overvejer at bygge en etage mere, men jeg ved ikke det, fordi det tager lige sådan meget, meget lang tid. Så det skal ikke nemlig hvis at man skal fylde alt det her ud med cobblestone, så tager det en helvedes krig. Altså, ja, det var den wheat farm, og her er en kofarm. Ja. Og så er der noget, som der vil bygge min smeltery. Ja, og så crafter jeg her. Og så og så håber jeg, at I kunne lide den her video her. Og også lave en skov derovre. Så håber jeg, at I kunne lide videoen. Husk at abonnere og smide et like og alt det der lort der. Eller ikke lort, men ja, I ved hvad jeg mener. Så ja, det er sådan det. Så jeg vil gerne sige tak for tak fordi I så med i den her episode her. Smid like og alt det der shit dernede i beskrivelsen. Så ja, vi ses.